Hej, i denne film skal vi snakke lidt om Excel, hvordan man kan bruge det til at lave grafer, men også hvordan man kan bruge det til at lave gode tabeller over sine data. Og I kan se her på siden, der har jeg noget data fra et lille forsøg, jeg har været med til. Forsøget gik ud på, at man havde nogle biler her, som racede mod hinanden, og det gjorde vi over noget tid, som I kan se her. Fra vi målte efter 1 minut, efter 3 og 6 og så videre. Og der målte vi, hvor langt de her to biler de var kommet. Vi målte faktisk også, det lyder lidt skørt, men hvor mange insekter der blev smadret på kølerhjelmen. Og de tal kan I også se nedad her. Når man har sådan noget data i Excel, så skal man altid skrive det op i tabeller. Og man skriver det op sådan, at man laver en overskrift her, i det her tilfælde tid, og så skriver man de forskellige tider ned i kolonnen under. Og sådan kan man sætte en masse data op ved siden af hinanden. Når man skal vise noget data i sin rapport, så er det meget vigtigt, at det er overskueligt for læseren, og det vil jeg lige vise, hvordan man kan gøre. Jeg tror, at det første, jeg vil gøre, det var nok at gøre de her overskrifter fed. Det kan man gøre ved at trykke på den her knap, eller trykke Ctrl F, som jeg gjorde. Så vil jeg nok markere det hele og bruge det her værktøj til at få kanter på. Det ser bedre ud, når det kommer over i Word på den måde. Og så tror jeg måske, jeg vil give de her to kolonner den samme overskrift. Lige trykke Flet celler, så bliver det til én celle. Det kalder man de her felter inde i Excel. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror vi kalder det bil 1. Og så vil jeg kalde de her over for bil 2. Og så vil jeg også lige gøre dem fede og få ringe rundt om dem. Og så tror jeg, at jeg vil give bil nummer 1 en farve, der svarer til den. Bil nummer 1 den er grå, så den får lige sådan en grålig farve her, musegrå. Bil nummer 2 er rød, så den får der lige sådan en rød, der passer til den. Så vi kan finde sådan en. Lad os se. Lidt lys en, så man kan se tallene. Ja. Og så tror jeg lige, at jeg vil give dem her en lidt mørkere nuance, så bliver de nemlig lidt pænere, og så kan man se det i overskrifter. Lad os lige se her, hvad vi kan gøre. Bare lige gøre det lidt mørkere. Sådan. Og tiden kan man da også godt give en farve, hvis man synes. Det giver ikke bruge for meget tid på her. Men det kan man sidde og nørkle lidt med. Og jeg synes allerede nu kan man se, at okay, der er 2 biler, og der er noget tid. Og det kan man så tage og markere. Og jeg skal lige sige, at det er vigtigt, når man laver overskrifter her for sine data, at man efter overskriften på, hvad det er for noget data, også lige husker at skrive, hvad det er for nogle enheder. Det er jo meget vigtigt, om tiden den er valgt, eller om den er målt i minutter, sekunder eller timer. Så, og jeg har så skrevet minutter der, og I kan se den afstand, som bilerne de kører, den er målt i kilometer. Og så er det egentlig noget pjat at skrive bil 1 her, når det nu er en eller anden afstand, eller det er en eller anden, ja, det er noget man har målt på vejen. Og man kan altid gøre de her bredden på de her kolonner bredere ved at gå op i toppen, og så lige trække dem ud, så man kan se alt skriften. Lad os lige kalde den her afstand også. Sådan. Så tror jeg, den er klar til at komme ind i rapporten. Så jeg markerer hele tabellen, trykker på Ctrl C, eller højreklikker og trykker på kopier. Og så går jeg ind i min rapport hernede under data, og så sætter jeg den simpelthen ind der. Bum! Så har man data på en overskuelig måde. Lad os lige se på, hvordan vi kan tegne en graf. Grafer, det indsætter man ved at trykke på indsæt her ved menuen, og så på punktdiagram. Jeg tror, jeg tager det punktdiagram, der forbinder punkterne. Og lad os se, det passer jo sådan set meget godt i størrelsen. Der er ikke noget data i, det er helt tomt, så jeg bliver nødt til at højreklikke på diagrammet og vælge data. Jeg skal fortælle Excel, hvad det er for noget data, den skal tegne grafen over. Og der skal jeg trykke på tilføj. Så kommer der en lille menu frem, og
En serie kalder de det her, den kan sige serienavn. Og det betyder altså en graf. Jeg ved ikke, hvorfor de har kaldt det serie. Det er lidt forvirrende. Så den første graf, jeg gerne vil lave, det er simpelthen at måle, hvor langt bil nummer 1 kommet til en eller anden tid. Det giver en masse punkter, som Excel skal tegne for os. Det gider vi ikke gøre selv. Så jeg tror, vi skriver bare bil nummer 1, fordi så man kan altid finde på en anden overskrift. Og hvis man så trykker på den røde pil her, så kan man få lov at vælge de x-værdier, som den skal bruge til grafen. Og der er jo 2 muligheder for, hvad vi kan vælge som x-værdier. Vi kan enten vælge tiden eller afstanden. Men der har man altså det er et princip, der siger, at man altid skal have den uafhængige variabel på x-aksen. Og tid, det er altså bare noget, der går. Det er ikke noget, vi kan gøre noget ved. Den er uafhængig, mens afstanden, altså hvor langt bilen er kommet, er afhængig. Og den afhænger jo selvfølgelig af tiden, når man kan sige, det er noget, vi kan ændre i vores forsøg her, hvis man kan kalde den det, for man kan jo sådan set bare trykke lidt mere på speederen. Så vi skal helt klart have tiden på x-aksen. Og der skal jeg vælge tallene uden at vælge overskriften. Så laver Excel sådan en formel her, der betyder, at den vælger fra felt eller celle nummer A7. Det er den celle der, og så betyder kolon til celle nummer 15 hernede. Så det er rigtigt nok, og man kan også se, at den har markeret dem. Så vi stoler på, at det er rigtigt. Og så skal vi lige vælge y-værdierne. Det må være dem her. Yes. Og så får vi det var graf nummer 1. Og så skal vi lige indsætte nummer 2, også, så vi kan sammenligne de 2 biler. Den kalder vi bare bil 2. Og vi sætter de samme x-værdier ind. Og nogle nye y-værdier, der passer til bil nummer 2. Sådan. Og så trykker vi på OK. Ja, det er sådan, så er der i hvert fald grafer, men det er meget svært at aflæse en skema her, når der hverken er, vi ved ikke helt, hvad der er på akserne. Det ved vi jo godt, vi har lavet den, men vores læsere bliver ikke specielt meget klogere af det her. Men vi kan hjælpe vores læser ved at trykke på plusset herop og få lavet nogle aksetitler. Og der kan vi jo skrive, at det her det er tiden i minutter, mens det her y-aksen er afstand målt i kilometer. Det vi også kan gøre, det er, at vi giver den en forklaring her, hvor man kan se, hvad der er hvad, altså hvad der er bil nummer 1 og hvad der er bil nummer 2. Og der kan man altså med fordel lige farvelægge de her grafer, hvis man går op i formatere. Hvis man lige først trykker på grafen, som jeg gjorde, jeg skal lige huske at sige, hvad jeg gør. Trykker på grafen, går op i formatere, og lige vælger en farve, der passer til dataen. Lad os lige give bil nummer 2 en rød farve. Og der valgte jeg fyldfarve på punkterne til at være rød, så skal jeg lige vælge konturen til også at være rød, så får jeg selve grafstregen til også at være rød. Lad os lige for den anden bil her vælge grå. Så bliver det altså meget klart for læseren, hvad det er, hvilken af de her grafer, der er hvilken bil. Så mangler vi sådan set bare lad os lige se en diagramtitel, for simpelthen at vise, hvad det vi kalder her. Vi kalder det bare racerløb, eller et eller andet. Hvad man nu har lyst til. Så man ved, det er det, grafen viser noget om. Det var sådan set det. Det man kan gøre ved sådan nogle punkter her, det er, at man kan, nu kan I se, at Excel har bare tegnet en streg mellem punkterne. Det man kan gøre i den her sammenhæng, det er faktisk at finde en gennemsnitshastighed for de her biler. Og det kan man gøre ved at tegne en ret linje gennem punkterne. Det skal jeg lige vise, hvordan man gør. Det gør man ved at højreklikke på grafen eller et punkt, og så kan man tilføje en tendenslinje. Og en tendenslinje kan jo have forskellige former. Den kan være eksponentiel. Altså kan vi sige, at Excel prøver ligesom at passe en eksponentiel graf til dataen. Jeg synes ikke, dataen ser ud til at være eksponentiel. Det ser lidt mere ud til at være lineær, så derfor så tror jeg vælger den der. Og så vil jeg egentlig godt se formlen for den her ligningen for den her rette linje, og det kan man gøre ved at lige at krydse den her af, vis ligning i diagram. Og det kan man jo lige
gøre lidt ved. Vi kan gøre den lidt større, den her, så den kan læses. Vi kan lave den fed, og vi kan lave den er faktisk samme farve som vores data her, så det er jo fint nok. Og lad os lige se, den her tendenslinje, den har en lidt mystisk farve, så den vil jeg da lige ændre på, og eventuelt lave lidt tykkere. Ja, man kan jo virkelig nørkle med det her. Det kan også være, at vi lige skal lave grafen lidt større, så vi lidt bedre kan se, hvad der foregår. Okay, ja. Og så skal vi bare lige have lavet en tendenslinje for den anden graf også. På samme måde. Ja, vis mig lige ligningen. Tak for det. Og den kan man flytte på. Og den kan vi da lave. Lad os lige lave den rød. Sådan. Og lave den fed og samme størrelse som den anden. Goodie. Ja, og ved I hvad, de ligger ret meget oven i hinanden, kan jeg se, de her to tendenslinjer. Og vi kan også se, at det har været et tæt løb. Altså det ser ud som om den røde har været forrest her i starten, men så er den faktisk blevet overhalet af den grå her. Efter en, ja hvad det er, 17 minutter eller sådan noget. Så derfor så kommer de altså desværre til at ligge lidt oven i hinanden. Lad os lige lave den rød og lidt federe. Det kalder man den lidt tykkere. Nå, ja, det er måske lidt, det bliver lidt gnidret det her, desværre. Men det man kan se ud af sådan en ligning her, det er jo det vi kalder hældningskoefficienten. Og hældningskoefficienten viser jo noget om, hvor stejl den her linje er. Og det kan betyde mange forskellige ting, men i den her sammenhæng, der må det betyde, at den der er stejlest, må være den der gennemsnitligt kører stærkest. Og det ser jo altså ud som om det faktisk er den, og det er jo heller ikke så mærkeligt vel, eftersom at det er den grå, der ligesom kommer længst, altså det er den der på de her 25 minutter simpelthen kører den længste stykke. Selvom den er langsomst i starten, så går det altså stærkere her i midten på et tidspunkt, hvor den overhaler den røde. Og det gør, at den har en større hældningskoefficient. Så vi kan konkludere, at den grå bil i gennemsnitligt kører hurtigere end den røde. Ja, det var sådan set det. Jeg vil lige vise en anden ting her til sidst. Det var bare lige, at man også kunne indsætte de her insektdata oven i de andre data. Nu ved jeg godt, det er lidt gnidret. Men man kan gøre det, at man lige kopierer hele molevitten her, trykker på et felt lidt længere ned, og så indsætter den igen. Så kan man faktisk lave en ny version af den her graf. Man kan sige, nej, vi gider ikke have den der, slet den. Jeg trykker på delete, og slet den sådan der. De her tendenslinjer, de er også nørklede. Lad os bare lige få slettet dem. Og lad os indsætte nogle flere serier, som vi kan kalde det. Lad os kalde den her insektbil 1. Og så kan vi gå op og vælge vores x-værdier. De er stadigvæk tiden. Og lad os vælge nogle y-værdier. Det må så være de her insekter den her gang. Og tryk OK. Og så kan vi se, at den kommer faktisk ind her i forklaringen, så vi kan se, at den nye graf her har noget med insekter at gøre. Det lidt mystiske bliver så, at man på y-aksen stadigvæk har stående afstand i kilometer, og det er lidt mærkeligt, at vi måler både en afstand og et antal insekter på samme akse. Der kan man altså gøre det, at man indsætter endnu en ny akse ved at trykke på sin data, højreklikke, formatere dataserie og vælge en sekundær akse. Så kan I sige, så får vi en ny y-akse herude til højre, og der kan vi forhåbentlig få lov til at indsætte nogle aksetitler, så vi kan, nu skal vi se, nu går der lidt gnider i den her til sidst. Lad os lige se. Vi skal lige have nogle aksetitler. Ja tak. Godt. Så kan man skrive antal insekter her. Og så skete der altså det, at de andre aksetitler her forsvandt. Det synes jeg ikke var så heldigt egentlig. Men den kan man jo så skrive ind igen. Men nu kan man på den måde vise den her graf for insekterne oven i den anden. Og den kan man jo passende gøre i en anden farve, så det bliver lidt mere tydeligt. Og vi burde jo nok også have sat antallet af insekter ind for den anden. Men altså nu er det her bare et eksempel. Men jeg tror, jeg har vist det vigtigste nu. Så tak fordi I lyttede med.